Hvornår møder du din mor for første gang, efter det her er sket? Jamen, jeg tror, at det første, da jeg åbnede mine øjne, der var mine forældre og mine søskende der. Det var det første, jeg så. Men jeg var jo lige stået op, så min hoved var helt væk. Jo. Jeg har jo været fuldt bedøvet og medicin. Og ja, altså bare på selve maven, der havde jeg 47 sting. Så bare bevægelserne gjorde ondt. Så det tog lidt tid, bare lige for at vågne op og sådan noget, og så begyndte vennerne at komme stille og roligt. Og jeg tror, det var faktisk dagen efter, der lagde jeg virkelig mærke til mine forældre. Jeg lagde mærke til min far, han var knækket. Jeg lagde mærke til min mor, hun lignede en, der havde tabt sig 10 kilo bare på den ene dag. Har du fået at vide på det her tidspunkt, at du skulle være siddende? Nej. Der var jeg lige ved at stå op og sådan noget. Ja. Og så kommer der så overlægen for rygmarvsskade. Og snakker med mig og mine forældre, hvor han så siger, ja, du kommer aldrig til at gå igen. Og min vrede var, nej, hold din kæft, jeg kommer tilbage i gulvet og spørger dig i hovedet. Ikke? Det var bare den der tanke, og jeg sagde det også til ham jo. Jeg gad jo ikke at tro på det, og da min mor hun knakkede, sagde til hende, hvad græder du over? Du kender din søn, han er stærk, han skal nok klare den. Kun for at se hende smile og ikke være ked af det. Så jeg klemte nærmest mig selv for hendes skyld. Og det er jeg rigtig taknemmelig over, for det har kun fået mig til at være positiv hele vejen. Hvorfor tænkte du ikke på hende på samme måde, da du stod i byen? Jeg så ikke det, for eksempel mine søskende så. Hvis du nu spørger mine søskende, de så en helt anden side af... De så konflikterne, og hvor ked af mine forældre var, hvor jeg ikke var der og så det. Jeg var ude og lade rundt og lavede de spændende ting, jeg kunne lide. Jeg har jo ikke sådan... Det eneste, jeg så, da jeg kom ind, det var skæld ud og rov fuld af min far.